Siden jeg var knægt, har det visuelle fanget mig. På bilferie sad jeg på bagsædet og studerede logoer og skilte. Jeg forestillede mig, hvad virksomhederne lavede, bare ud fra deres logo. Det vækkede en stor nysgerrighed i mig. Derfor gik jeg i lære som dekoratør. Her arbejdede jeg med vinduesdekoration og messestanden, bilreklamer og alle former for skiltning. Og jeg elskede det virkelig. Fordi jeg arbejdede lige præcis med det, der tændte en gnist i mig som barn. Men i 1996 skete der noget af en livsændring. Jeg var med i et trafikuheld, hvor jeg mistede min højre arm. Hvordan pokker skulle jeg komme videre herfra? Men så kom jeg i tanke om noget fra min læretid, hvor der var nogle kolleger, der arbejdede med grafisk design på deres Mac. Det var fedt. Det var da den vej, jeg skulle. Så blev jeg grafisk designer, og den passion, jeg havde allerede som barn, den lever videre i mig i dag. Jeg laver lige præcis det, jeg brænder for. Men for mig, der handler design også om at forstå mennesker. Fordi bag hvert design, der gemmer der sig en person med sin helt egen historie. Og selvom måske lyder nørdet, så ser jeg mine kunder i farver og skrifttyper og figurer. Den evne gør mig i stand til at omsætte deres behov og deres historie til noget visuelt. Hvis du vil have et udtryk, der fortæller noget om dig og din historie, så lad os tage en snak.